Ej. Det kommer det meget fint. Ej, er det kolder den? Er du sikker, man ikke rasler den her? Så er det ikke din kæde af. Nej, gør det fashion over quality. Men jeg tænker, folk, de hellere vil have en hel video uden raslen fra din fucking mikrofon, end at se på den der skidehalskæde. Er I klar, piger? Klip. Hej, og velkommen til årets første julevideo. Hype mig lige op, piger. Jeg har glædet mig utrolig meget til denne video. Ej. Sidste år, der lavede Freja og jeg en video med vores juleønsker. Og det virker som om, at folk synes, det var hyggeligt. Og jeg har allerede set den begynde at få views igen, så nu tænker jeg, at vi må lave en opdateret version med, hvad vi ønsker os i år. Sidste år, jeg husker Freja, hun shamede mig ret meget, fordi hun synes, det var lidt kedelige ønsker, fordi jeg var blevet gammel. Men nu er Freja selv fyldt 18, og hun har selv nogle røvkedelige ønsker. Så vi har fået inviteret Laura med i dag, fordi at, hun er stadig ung og sjov og har gode ønsker, som ikke er skærebrætter og bøger. Gå ud fra, om du ønsker at skære på. Ej, det gør jeg ikke. Men så vi tænker at tage nogle ønsker hver, så håber vi, at I måske får lidt inspiration, eller i hvert fald synes, det er hyggeligt at se med. Lad os bare komme i gang. Sidste år ønskede jeg mig jo et skærebræt, og jeg må indrømme, jeg gør ikke det i år. Ej, gør du? Det er skærebræt. Men det er et virkelig flot skærebræt. Jeg fik det skærebræt, jeg ønskede mig i fødselsdagsgave, tror jeg. Så det her, det er et sådan hvidt og blåt skærebræt. Jeg kan lige poppe et billede op her. Det er et dot chopping board fra Kiosk 48TH, og det der Kiosk 48, det er et fucking nice mærke med alle mulige sådan forskellige indretningsting, meget sådan køkkenting, og de er alle sammen fucking nice, jeg vil ønske på det hele. Det er lige mig, sådan lidt specielt anderledes skærbræt, der er farverigt, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal ønske mig, og jeg er som sagt blevet gammel, og jeg er også flyttet hjemmefra, så et skærbræt, det er der, hvor vi er. I'm sorry, I'm boring. Videre til næste, hvad ønsker Freja sig? En kniv, ej. Nej, så jeg ønsker mig sådan teater, ballet, sådan bare oplevelse generelt, det kan også bare være sådan at gå ud og spise, eller sådan noget, men det er altså sådan en meget god gave, ligesom jeg får. Altså, men man gider aldrig rigtig det, sådan, du ved, skal bruge penge på brunch eller noget, når man skal ud med sine venner. Og det er ofte, man altså sådan, hvis det er sidst på måneden, ikke? Altså, så har man lige penge til det, så det er meget godt at have sådan en gavekort til det. Der er sådan der smartbox. Det er sådan en ret god ting at ønske sig. Det er en god idé. Jeg giver også altid folk oplevelse. Altså, jeg giver altid en smartbox. Jeg giver sådan en brunch med mig, fordi jeg vil med. Så det, jeg ønsker mig, jeg kan rigtig godt lide at tegne, og jeg har ønsket mig det her virkelig dyre sæt farveblyanter. Det koster sådan nogle 1000 kroner, så hvis jeg ligesom ønsker mig den, så tror jeg ikke, jeg havde kommet til at få så meget mere, fordi det er meget dyrt. Jeg tror, det kostede omkring 3000 kroner, så det er meget dyrt. 3000 kroner for blyanter? Farveblyanter. Med sådan nok de kvalitetsfarveblyanter til at tegne med. Det er det, jeg er nemlig interesseret i. Hvad hedder mærket? Caran d'Ache. Jeg tænker, at jeg sætter nogle links ind, eller så kan I spørge. Jeg sætter også lige et billede ind. De kan holde i rigtig lang tid. Altså, når man nogle farver, hvis man farver, så skifter de farverne over årene. For eksempel, hvis man nu køber nogle farver for 100 år siden, ikke, så er farverne helt anderledes. Okay, men det går nok ikke 100 år, før du nej, færdig med. Nej, det gør jeg nok heller ikke, men det er, jeg mener på tegningerne. Lav, hun skal lave art, og så sådan, når hun dør, så bliver det sådan famous, du ved. Sådan. Ja, det gør man. Nå, okay, videre. Det var lige sidespring. Jeg følger den her Instagram-side, der hedder, hvad fanden hedder den? Jeg tror, den hedder Kvinde kendt din historie, eller det hedder bogen i hvert fald. Jeg tror også, Instagram-siden hedder det. Jeg føler, at der er mange, der kender bogen. Jeg har faktisk ikke læst op på den. Den skulle være ret god. Der er nogle af mine venner, der anbefalede den. Det handler om, ja, man hører altid, når man hører om sådan store personer, der har ændret historien. Så er det altid mænd, men der er faktisk mange kvinder, som også selvfølgelig har haft en betydning i historien, men mange af dem har man ikke hørt om. Så det er simpelthen en bog, hvor man hører en masse historier om kvinder, der har kæmpet for deres rettigheder eller andre ting. Ej, jeg er seriøst træt, jeg kan ikke formulere mig. Men jeg følger Instagram-siden, som sagt, og der synes det er mega spændende lige at læse om det. Så jeg tænker, bogen det er bare ligesom Instagram-siden med en masse historier, det er godt skrevet og sådan noget. Den kan jeg godt læse, så den har jeg ønsket mig. Ja, sorry. Lidt mere spændende end et skærebræt, I don't know. Hvad siger Laura? Det ved jeg ikke. Så det vil jeg faktisk sige, at det er bedre end skærebræt, ikke? Okay, det? Tak. Ja. Næste. Okay, så jeg ønsker mig et armbånd og en ring. Armbåndet hedder Sunkist, og jeg tror, det er for Camille Krøyer. Ringen er også for Camille Krøyer, den jeg ønsker mig. Det er sådan en ret fed sådan chunky ring. Det er sådan en signet-ring, er det ikke det, hedder? Signet? Det er den firkantede, guldbelagte ring, som de har. Og det er meget fedt, fordi at, ja, de her det er de smykker, jeg normalt går med. Og som man ser her, de her de er lidt mere chunky, hvor de her de er sådan tynde, kan man sige. Og så tænker jeg, det er en meget god sådan balance imellem at ligesom have en tyk ring her. Og så bare, altså ens outfit ser også bare meget bedre ud, når man har smykker på. Altså det. Ja. Det er et godt ønske. I love it. For jeg har også, hvad hedder det, halskæden, som matcher til armbåndet. Og så tænker jeg, så har jeg sådan et sæt. Det er meget fedt. Men det ser lidt mere complete ud, når man har sådan smykker på, og hvis det er sæt og sådan noget. Enig. Og nu til noget helt andet går ud fra. Hvad ønsker du der ellers? Vi har jo lige, fordi at du er født hjemmefra, så har jeg så fået Frejas værelse, og Freja har så fået Emmas værelse. Så det vil jeg så gerne lave om, så jeg ønsker mig sådan falske planter og sådan noget, de falsk egeføj til væggene. Hvad er egeføj? Egeføj, sådan de plante, der gror på væggene. Hvorfor skal det være fake? Jeg
kan aldrig finde ud af at holde den i live. Fordi på en eller anden måde, så dræber jeg dem, der er nemme at holde i live, af en eller anden grund. Er det fordi, du er en kaktus? Dem? Ej, har du dræbt en kaktus, Clara? Jeg tror fandme for mig. Men når nu i den her dekoration, så ønsker mig også bare rammer. Fordi jeg havde også tænkt mig, ligesom Emma har lavet, så har hun ligesom lavet sådan en plakatvæg. Bare med mindre og bare af fire, fordi så putter jeg mine tegninger ind i og hænger dem på væggen. Det er en god idé. Så det er også det, jeg har tænkt mig. Ja, så som sagt, jeg er flyttet hjemmefra, og jeg har egentlig købt sådan en masse tallerkener og alt sådan nogle fis. Men måske lidt dumt, fordi jeg har altid sagt sådan, at det er godt at købe nogle basic ting, så man ikke sådan skifter mening. Men jeg har lidt skiftet mening i forhold til noget, fordi min roomie, hun har seriøst de fedeste sådan små tallerkener i sådan organisk form. De hedder Ida Organic Design fra Johnny Jensen. Det er faktisk lidt dumt, jeg siger det, fordi at man kan ikke købe dem mere, men der er en del, der sælger på DBA. Men nu må jeg ikke gå ind og købe dem, før at folk har købt dem til mig. Meget vigtigt. Stop med at købe dem. Ja, ej, de er virkelig fede. Man kan få sådan forskellige former. Og jeg ved ikke, jeg synes bare, at min mad ser meget pæn ud, når jeg sådan serverer min morgenbolle på den. Nå, din morgenbolle. Det er min morgenbolle, som overhovedet ikke er aesthetic. Det ser i hvert fald mere aesthetic ud, end det gør på en normal kedel. Meget vigtigt at have aesthetic liv. Ja, det er faktisk ret vigtigt. Slay girl. Slay girl. Yes, queen. Ja, så synes jeg bare, at de er så pæne, så dem bliver jeg nødt til at ønske. Men det er jo ikke noget, jeg sådan lige stadig har brug for, fordi jeg har allerede nogen. Så det er sådan nice to ønske. Det næste ønske, jeg har, det er en taske for weekday, og det er sådan en stor taske, som jeg tænkte mig at bruge som skoletaske, fordi jeg har oplevet på gymnasiet, så skifter man hurtigt lokale og sådan noget, og så er det ikke altid praktisk at have en skoletaske med, hvor man skal proppe alle tingene ned i. Så det er fedt at have sådan noget, der sådan minder lidt om en muleposeagtigt, så man lidt bare kan hurtigt smide tingene i, og så komme ud til pause. Og så ser den ret fed ud, men ser lidt mere stylish ud med den der weekday-taske, tror jeg, end hvis jeg havde min skoletaske på. Fordi mulepose, det er sådan lidt for relaxed, men det er sådan en blanding mellem de to ting på en eller anden måde, på sådan en virkelig fed måde. Det er i hvert fald virkelig fedt, så den håber jeg i hvert fald, jeg får. We love weekday. Ja, elsker. Hvad siger Laura? Har du et ønske mere? Ja, jeg har et til ønske. Så først er en slags maling. Det hedder sådan grush. Crush? Ikke crush, crush. Wash? Vi sætter lige en vandet staves her. Der er ikke Det er sådan ligesom akrylmaling. Når man så putter vand i, så kan man gøre det mere vandet. Man kan lidt bestemme selv, hvad man kan bruge det til. Det er rigtig smart. Og så vil jeg også gerne have et slags papir, som jeg fik til min fødselsdag, og jeg er rigtig glad for det. Det er sådan nok de multiteknikker papir gråt. Det kan man også bruge til det der maling, fordi at det er rigtig tyk, så man kan bruge det til både farveblyanter, og man kan også bruge det til maling. Så det er bare rigtig smart at have sådan noget papir. Yeah. Det er virkelig nerdy, eller sådan. Jeg har aldrig hørt om de her ting. Du er godt nok en, der har styr på sine tegneserier, hva'? Yeah. Og når vi snakker om nørdet, til dem, der ikke ved det, så er jeg lidt nørdet med sådan en video og redigering og sådan noget. Jeg går på sådan TV- og medieanlæggelse, hedder det. Jeg studerer. Det giver også lidt sig selv, når jeg har en YouTube-kanal, jeg godt kan lide sådan noget, kan man sige. Kæmpe surprise. Jeg kæmpe surprise. Jeg kan faktisk godt lide videoer. Men vi havde en af Danmarks bedste dokumentarfilmklippere inden at holde foredrag. Nu har jeg glemt, hvad han hedder. Så mere nørdet er man måske heller ikke. Niels Pau Andersen, jeg ved ikke, om man siger det. Men han har lavet en bog, der hedder Order and Chaos, som sådan handler om hans teknikker til at klippe dokumentarfilm. Så det er lidt nerdy, men den kunne jeg virkelig godt tænke mig. Igen, det er måske ikke lige alle, der vil ønske den, men jeg synes, det er fedt. Jeg vil gerne have en solid bogreol. Jeg har ingen bøger næsten. Og så sådan, hvis jeg skal ind på en bog, skal det ikke bare være en krimi, man læser en gang, og så ikke læser igen. Sådan, det kan man godt låne på et bibliotek, så skal det være sådan noget, man ligesom kan gå tilbage til og få inspiration for igen. Så ja, den ønsker jeg mig også. Endnu et kedeligt ønske. I'm sorry, guys. Det er også virkelig pænt at have sådan en bogreol, faktisk. Altså sådan, jeg så det på Pinterest, det der med at have sådan en fuld bogreol og sådan noget. Ja, det ser virkelig pænt ud. Den er også ret pæn, den her bog. Det er måske også lidt det der Emma køber bøger for sådan det aesthetic. Jeg gør bare. Ej, jeg overvejer, har I set Tobias Rahim herude? Han har udgivet en bog. En digtsamling. Det har han lige gjort, når vi filmede den her video. Og det er sådan halv digtsamling, halv nudes. Jeg overvejer at lukke jeg ønsker på den, men jeg var også lidt upassende sådan der. Ej, pornoblad. Jeg vil sygt gerne læse den, eller sådan, jeg ved ikke lige, om det er min smag, men bare fordi det er sjovt. What? Altså sådan, yeah. Det har jeg så ikke regnet med, at du vil gøre. Laura. Oh no. Luk ørene, Laura. Vi snakker ikke. Ved du, hvad den nude er? Ved du, hvad nøgen er ret sikker på? Ja, det er rigtigt. Det er nøgenbillede. Ido Mille, hvor er det? Så det var mit sidste ønske. Jeg ønsker mig en guitarholder, fordi jeg har et guitar stående på mit værelse, og det står bare i et hjørne lige nu. Og det ser ikke så fedt ud, men det kunne se ret fedt ud, hvis den hang op på væggen. Altså, det er så dumt, at jeg købte den her guitar, fordi jeg spiller ikke rigtig på den. Men min plan er efter jul, at jeg skal spille på guitar. Også fordi jeg går i en musikklasse på gymnasiet, så altså, hvis jeg kommer op til musik i 3. G, så skal jeg kunne spille på et eller andet. Så det er min plan at lære at spille guitar, men lige nu står den bare i hjørnet og samler støv. Kan du ikke køre koklokke til musikeksamen? Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Det kan man måske. Man kan godt. Nok ikke 12 for at spille koklokke. Ja,
Ej, det ser også ret fedt ud, bare en guitar hængende. Altså, hvis man ikke spiller på den, så lige ser det bare sådan nice ud. Det er lidt vintage, lidt aesthetic. Ja, lidt sådan, jeg er lidt artsy type. Jeg spiller guitar, selvom man ikke spiller den bare hænger. Jeg går i musikklassen-typen. Sådan gør man bare sådan cool kid. Exakt, cool kids. Ja, fordi alle ved, at dem, der går i musikklassen, er cool kids. Ja. Mig og Freja i hvert fald. Ja. Jeg kan godt i musikklasse. Og så mit ønske, vil jeg sige, det er faktisk et godt ønske til sådan børn og nogle voksne. Gider faktisk have det. Det er sådan både piger og drenge, og det er squishmallows. Altså de der bamser, fordi det er rigtig bløde, og de ser rigtig søde ud. Det er også bare altid godt at have en hel masse i min seng. Dog. Jeg mener, jeg ved slet ikke, hvad det er. Det er sådan en bamse. Det er faktisk ret cute. Altså jeg føler mig lowkey som en kæmpe boomer. Jeg aner ikke, hvad det er. Alt det, du har fortalt, Laura, jeg aner ikke, hvad fuck det er. Det vil sådan noget blive noget, jeg vil Yeah, I'm too old for this shit. Nej, jeg blev kaldt boomer i går, da jeg var på bar, på grund af, at jeg har haft Android sådan hele mit liv. Jeg har lige fået en iPhone nu, ikke? Og jeg kan simpelthen ikke finde ud af at bruge den. Så var en af mine venner, var sådan, Freja, hvad laver du? Jeg skulle prøve at sætte flash på. Jeg vidste ikke, hvordan jeg gjorde. Så jeg kaldte mig boomer. Men de der squishmallow, de er også bare så gode at have. Har du ikke sådan en lille squishmallow? Jo, jeg har sådan en lille en. De var meget, meget dyre. Den var sådan så lille her, eller sådan noget. Yeah. Og den var virkelig dyr. Den kostede næsten 100 kroner, tror jeg. Det var også et godt ønske. Nå, jeg tror, det var det for den her video. Jeg håber, I kunne få noget inspiration. Og tak til Freja og Laura for at være med. Det er altid dejligt at have dem med. Enig. Pia, så gør vi sådan her. Og like. Like. Ej, det gør simpelthen ikke. Ej, nej. Og subscribe. Ring the bell.